Kom nu, dreng. Lad os smutte. Hvordan fanden kom du derned så hurtigt? Det gik fandme stærkt. Hvad så? Hvad har du lavet i dag? I skole, jeg har været oppe at træne, så har jeg været hos frisøren, og så har jeg været ude og hjælpe mormor. Hvordan fanden kunne du nå alt det, klokken den er kun 3? Det må være Sonjen. Sonjen! Sonjen. Den giver mig energi. Hvad har du så lavet i dag? Jamen, jeg har været i skole, jeg har været på arbejde, jeg har været på sygehuset, og jeg har været til fodbold. Hvordan kunne du nå det? Klokken er jo kun 4. Jamen, det må være Sonjen!